Jeg skal hjem, og så skal jeg være med. Det er alle de der positioner. Det sidste er også, at jeg har en lille. Jeg sidder bare i sofaen og laver den her. Jeg skal lige have lov til at lave den her. Men hvornår får du styr på de der nøgler? Altså, jeg får déjà vu hver gang vi står her, fordi du ikke kan finde ud af det der. Men altså... Jeg kan ikke gøre for, at Mikkel har så mange nøgler. Men det er jo ved at blive et problem, jo. Altså... Jeg kan sige, det tager mig. Jeg... Min pose er bare ved at give op, seriøst. Hvorfor køber du også de der billige? Køb de der stof... Jeg skal da bruge penge på vin, jo. På vin? Ja, og apropos... Hvad er udvalget i dag så? Jamen, vi har taget den helt gode drue med. Den helt gode? Vi er i Italien, og det bliver skide godt. Men jeg tænker, nu du har skrevet til Birgen, ikke? Jo, jo, de kommer om 45 minutter cirka. Okay, fordi så har vi der en billig med, vi drikker. Det er så en god tid til at bruge. Ja, det er bare sådan lidt skidt. Ja. Og så kører vi den store italiener, når de går. Okay. Nu er det simpelthen bare god. Hvis der ikke er det, så drikker vi bare det. Vi finder om den appetit, vi giver til dem, så drikker vi bare det billige. Fucking godt. Jeg har taget den her. Den er lidt billigere. Så jeg tager den her med. Der er ingen, hvis det er. Kan I bare sætte det ud? Jeg skal på min telefon. Ja, ja. Det er fint. Nå, men i hvert fald. Så jeg tager den her. Senior Møgsvinet med. Det er en Roberto Sarotto. Så jeg lagde det ondeste odds her i går, ja. Og den gik fucking hjem, mand. Ja, Sevilla, mand. Hvor meget? Så, jeg tror 2-1 eller sådan noget. Det var lige knepen nok, ikke? Ja, ja. Så er du klar på den? Ja. Skål. Skal vi lige smage for? Jeg tager lige her lidt. Skål. Den er god. Så jeg er en rig mand nu, så jeg giver vinen i aften. Nej, det er klasse. Nå, klasse. Skål, drenge. For helvede. Ja. Skål, drenge. Skål. Ej, Emilia, det er så fedt. Du kommer ikke til at fortryde det et fucking sekund. Jeg håber, det bliver godt. Men sådan, jeg har jo ikke fortalt ham noget overhovedet. Jeg tænker bare, det skal være en overraskelse. Nej, men prøv her. Det skal du ikke tænke på. Så er han ude at rejse, og så er du ude at rejse, og så sådan... Ja, altså, ja, det er fedt, at vi er ude at rejse på samme tid, men det er også bare det der med, at jeg ikke skal sidde derhjemme og bare... Jeg ved ikke, vente. Ja, præcis. Ægte power couple. Ej, jeg glæder mig allerede til, at du skal fortælle om at han har fortalt om din tur. Ja, jeg tror, jeg forstår, hvad du mener. Ja. Jamen, jeg tror også bare, at jeg vil bare gerne sige, om glad. Og jeg håber bare, at det er gengæld. Ej, ja. Yeah. Ej, selvfølgelig. Selvfølgelig har han det. Har han egentlig booket en billet? Ja, det tænker han her. Det tror jeg. Nå, jamen altså, vi skal også have drukket det sidste af den her video. Bare ja, en lille smule. En lille smule. Ja. Det er fint, det er fint, det er fint. Fik du egentlig sagt det der til hende? Hvad? Ja, at du ikke tager afsted? Nå, jo. Jo, det fik jeg til. Hun var så glad for det. Ja, godt at høre. Godt at høre. Ja. Men hvad, skal I så ikke måske lave noget sammen eller sådan noget? Det tænker jeg er planen. Noget, der kræver lidt mere den her, måske? Jo... Der er lang tid til nu.
der er nogle ting, der kan nå at ændre sig. Ja, ja. Det vigtigste er jo også bare, at man tager én dag ad gangen. Ja, altså. Ja, ja, 100. Altså, prøv, du ved jo ikke, hvordan du har det i morgen. Nej, det er det. Det ved man aldrig. Kan du huske Junker? Den gang der, hvor han også bare var sådan, at jeg skal bare have den, og ja, han tog... Jo, jo, jo. Der er Hamilton, og der er Kevin Magnussen, ved jeg også. Og en tredje. Ja. Kevin Magnussen, jeg ved det. Okay. Okay, Pia, sidste spørgsmål. Okay, hvis I svarer rigtigt på det her. I vinder en historisk, historisk sejr. Okay. Okay. Okay, vi er klar. Du får den lige her. Ja, okay. Hvilken politiker blev i 2014 udnævnt til politisk overfører for SF? Okay. Det gælder de fucking aldrig. Ikke en dag, hvor det kan være. Nej, den gælder de aldrig. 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 Okay. Jeg har den. Ja. Er klar? Ja. Det tror vi er... Kevin Mogensen. Åh gud, Kevin Mogensen. Junker havde ærligt været bedre på det. Altså, ja. Sorry. Du står herude. Jeg bliver seriøs aldrig træt af den her udsigt. Det tror jeg aldrig, jeg gør. Men altså, hvis jeg gør, så kan jeg bare lige kigge til min side, jo. Ej, Mikkel, du er så cheesy. Har du lige tænkt over det? Det smukkeste med solgang, ikke? Det er, at den kan slutte lige om lidt. Mikkel, jeg har tænkt på en ting. Hvordan vil du have det? Snakker du nogensinde med dig selv sådan op i hovedet? Jo, det gør jeg tit. Det er også rart at få de svar, man gerne vil høre. Hvilke spørgsmål har Mille besvaret? Tænk lidt på at tage en flyver. Og tage sydpå. Og først tage hjem, når man er træt. Lidt ligesom dig. Jeg er faktisk besummet for at blive hjemme. Altså, jeg ved godt, at jeg skulle have sagt til noget før. Men det er bare, hvad vi får overvandet for virkelig. Okay, men har du ikke lyst til at komme ud og se verden? Har du ikke lyst til at se en ny solnedgang? For en ny altan? Jo. Ved du egentlig, om han har købt billetter endnu? Ja, det tænker jeg da. Det tror jeg. Jeg tror, jeg skal vende mig til ikke at vende mig til, at din makeup den er for mig. Vend mig til aldrig at kigge på din Insta. Vend mig til aldrig alt, hvad jeg har. Vend mig til god krig. Følelsen på tøjet, ja. Har ikke råd til at blive, men du ved, jeg vil dø for at se dig i røgn. Så du tager en pause for det her sted. Ikke endnu finere med. Ja, jeg vil dø for din glæde. Men nu er jeg død her på stedet. Så lad det ligge, yeah. Lad det ligge, lad det ligge, yeah. Jeg tror, jeg skal vende mig til, at dine venner vil tilvente til, at du er fri. Intimiderende er lige, hvad det er. Jeg er ikke vant til, du venter. Jeg tænker det tit. Vend mig til fat sådan, mens jeg maler helt.